vil jeg gerne fortælle lidt om andengradsligninger, og forskriften for en andengradsligning er f af x lige med ax i anden plus bx plus c. Og hver af de tre konstanter, de har en betydning for, hvordan parablen kommer til at se ud. Hvis a er positiv, så vil grenene vende opad, og hvis a er negativ, så vil grenene vende nedad. Og b afgør, hvor toppunktet det ligger. Hvis a og b de har samme fortegn, så vil toppunktet ligge til venstre for y-aksen, og hvis a og b har forskellige fortegn, så vil toppunktet ligge til højre på y-aksen. Hvis b er lige med 0, så vil toppunktet ligge på y-aksen. Og c afgør, om parablen skærer i plus eller minus på y-aksen. Så vil jeg gerne fortælle om diskriminanten, som fortæller noget om, hvor mange rødder parablen har. Formlen for diskriminanten det er d lige med b i anden minus 4 gange a gange c. Og hvis d den er over 0, så vil der være 2 rødder. Hvis d den er under 0, så vil der være 0 rødder. Og hvis d den er lige med 0, så vil der være 1 rod. Og det ser sådan her. Hvis den har 2 rødder, så vil den skære 2 gange. Hvis den har 0 rødder, så vil den ikke skære nogen gange. Og hvis den har 1 rod, så vil den skære 1 gang. Jeg vil nu finde toppunktet til den her funktion ved hjælp af differentialkvotienten. Og vi ved, at i alle toppunkter der er differentialkvotienten lige med 0, og jeg vil derfor starte med at differentiere med et udtryk. F mærke af x er lige med 3 gange 1. Nej, 3 gange 2. Jeg kommer til at stå 3 gange 2 minus 6 gange 1. Og 12, den forsvinder så, fordi det er en konstant. Der vil så komme til at stå f af x er lige med 6 minus 6. 6x minus 6. Jeg vil nu sætte mit udtryk i 0, så der kommer til at stå f af x er lige med 6x minus 6 er lige med 0. Og jeg har nu fået en ligning, som jeg vil løse, og det gør jeg ved at sætte minus 6 over på den anden side af lighedstegnet, så der altså kommer til at stå 6x er lige med 6. Derfor vil 1x være lige med, eller ja, derfor vil x være lige med 1, fordi 6 divideret af 6 er lige med 1. Jeg har nu fundet min x-værdi, og for at finde min y-værdi, der sætter jeg min x-værdi op i funktionen, og så vil jeg få min y-værdi. Det kommer så til at hedde f af 1 er lige med 3 gange 1 i anden minus 6 gange 1 plus 12. Det vil så være lige med 3, for 3 gange 1 i anden, det er 3, minus 6 plus 12. Der vil så komme til at stå 3 minus 6, det er minus 3, plus 12, det er 9. Vores toppunkt det vil altså ligge i 1,9. Løsningsformen, eller bevisløsningsformen, som hedder ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Jeg starter med at sætte 4a ind foran alle led. Så der kommer til at stå 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4ac er lige med 0. Og grunden til, at der stadig står 0 herovre, det er, at 4a gange 0, det giver 0. Nu vil jeg så sætte diskriminanten ind i min ligning, så der kommer til at stå 4a i anden, x i anden, plus 4a bx, plus 4ac, plus b i anden, minus 4 gange a gange c. Nu kan jeg så lige med b i anden, minus 4ac. Fordi vi sætter den ind på begge sider af lighedstegnet. Nu vil jeg så reducere min ligning, og jeg kan se, at 4ac og 4ac de går ud med hinanden, så der kommer til at stå 4a i anden, x i anden, plus 4a bx, plus b i anden er lige med b
anden minus 4ac. For at komme videre herfra vil jeg så bruge kvadratsætning 1, som lyder a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Jeg ved nu, at vores løsning, eller vores bevis, det skal ende i parentes. Så jeg kan altid sætte parentes. Jeg ved også, at det skal være i anden. Og så kan jeg se, at det skal slutte på b. Det gør min ligning heroppe også, mit sidste led. Så derfor så sætter jeg b ind bagerst. Så kan jeg se, at det starter på a. Det gør min første sætning her også. Men da det står i anden, så tager jeg først kvadratroden af x i anden. Det vil sige x. Så tager jeg kvadratroden af a i anden. Det er a. Så tager jeg kvadratroden af 4, som er 2. Så der kommer til at stå 2ax. Så kan vi se, at det skal være plus b. Og jeg har nu bevist løsningsformen.